Det næste nummer her, det er et nummer, som faktisk er næsten blevet haft sin fødsel herinde. Vi havde lige skrevet det, og så startede vi ud med at spille det, eller synge det. Synge. Det er egentlig barn derinde. Sådan til en rigtig hygge, sådan feststemningsenergi. Og der blev bare sunget med på den, og den fik noget liv, og det var sådan, hey, den kan noget, den her. Der er et eller andet, den her. Og så er vi gået videre med den, og har lige indspillet den, den er klar til udsending lige om lidt her. Så den er så meget også lavet i ånden her fra Villa Vida. Den hedder 4 akkorder. Yeah. Go.